anvise grundtallet a, som vi gør ved hjælp af denne sætning. A er lige med x i anden minus x1, og så derefter så tager vi kvadratroden y2 divideret med y1. Og derefter så går jeg ud fra min funktion, som er en eksponentiel funktion, og den lyder således y er lige med b gange a i x. Og til sidst så har jeg lavet et silleben, hvor jeg sat x og y ind som tal. Så tager vi tallene fra sillebenet og sætter ind i formlen, sådan så det bliver y2 er lige med b gange a i x2, og y1 er lige med b gange a i x1. Og for at komme videre herfra, så dividerer jeg de to sætninger, og det vil sige, at når man tager y2 og y1, så hedder det y2 divideret med y1, og b gange b, det giver 1, og det tager vi ikke med, fordi at når man ganger med 1, så giver det det samme. ax2 og ax1, det ser sådan her ud. ax2 divideret med ax1, og når man tager et hvilket som helst tal og opløfter det i x2 og gør det samme i x1, så vil det svare til at sige y2 divideret med y1 er lige med a i x2 minus x1. Og så for at få a til at stå alene, så tager jeg kvadratroden, så man siger x2 minus x1 kvadratrod y2 divideret med y1, og det er beviset for a.